Man kan lave lige en øvelse ud af det her nummer med kun at spille, eller starte med at spille terts og syver. Den starter jo på F-mol, og det er jo så 6-akkorden i S-dur. Så det siger altså 6, 2, 5, 1, 4, og så modulerer den. Så C-dur, 2, 5, 1. Og her modulerer den så til S-dur, det vil sige C-mol, det er 6-akkorden i S-dur. C-mol 6, 2, 5, 1, 4, og modulerer til G-dur, 2, 5, og så kan man fortsætte, så man starter i BB-dur. 6-akkorden, det er G-mol, 6, 2, 5, 1, 4, så modulerer til D-dur.